Skal du også med i aften, eller? Ja, mig og Camilla tager derhen sammen. Ja, okay. Ej, nej, jeg så du Emil i dag. Jeg ved ikke, hvad der er med ham. Det er som om, han sådan har ændret sig. Måske er han blevet klippet, eller... Nå, anyways, han ser i hvert fald totalt godt ud for tiden. Hvorfor er du så kedelig altid? Han er meget pæn. Whatever. I hvert fald, vi skal være så stive i aften. Sådan der. Hvor blev du egentlig af i fredags? Nå, men i hvert fald, jeg har købt en ny ørering. Jeg har allerede sådan på. Jeg vidste ikke helt, om jeg skulle købe den selv eller børstesøtten. Så en virkelig lang. Vi bliver så ringet. Men jeg er sådan løs og tøjbrille og løs. Og køber sådan, hvad ikke siger. Nej. Hør du overhovedet efter? Ja, jeg var så stiv i fredags. Hvad? Hvad? Ja, okay, du svarede lige på noget, som jeg spurgte dig om for 5 minutter siden. Jeg så bare så på tiden, og det var, du ved jo, vi laver så meget i skolen. Jeg er i hvert fald nødt til at gå. Okay, men bare du... Nå, ja, okay. Men du skal huske at være der i aften, for der er en eller anden, der skal holde mit hår, når jeg brækker mig. Så, syveren er hvad? Hej. Goddag. Hej. Kom lige her. Nå, tak. Så Camilla og jeg. Spiller rundt om pladsen. Har du min nummer? Ja. Det kan vi ikke rigtig. Ja. Nej, Ej, det er lækkert. Jeg har stadig lidt travlt. Okay, kan du huske, at jeg stod til Riboprisen? Hey! Hvad så? Det er sgu da en meget fed fest det her, hva'? Hvad fanden er det for en lorte? Bare du sidder og drikker. Det er min klasse. Sgu da ikke sådan... Prøv at se her. Det her, det er DP. Nu er det 4,6%, der sidder og drikker nu. Men den kan du også få den i 5,7%. Og derudover, så der findes jo også den... udgave af den, der hedder DP Live, der er 0% alkohol. Det er ligesom at de her roligere, der sidder på gaderne. Er du okay, eller hvad? Ja. Undskyld. Han lige har sagt for ikke. Uden... nej. Kuk.